Så hvordan kommer jeg lige tilbage sikkert? Fordi kameravinklen hjælper mig ikke. Nå! Fuck, hvor er jeg dum. Den her titan. Den her døde titan. Inaktiv. Den har allerede hjulpet mig. Yeah! Hvor er det smukt. Det lød som om man sagde, fuck! Men det er selvfølgelig. Jeg hører, hvad jeg vil høre. Ligesom 90% af andre mænd. Alright. Sidste skridt. Du kan godt. Kan godt. Så jeg kan godt se, hvad der skete, hvis man brugte den første rune i højre side først. Var det her den eneste rækkefølge, eller kan det gøres begge veje? Det ved jeg sgu ikke. Tak så. Så nej. Det sker så bare ikke. Åh, det var godt. Jeg tror ikke, jeg mistede så meget. Fuck. Nej, jeg kan også bare gå under. Fint nok. Ah, great. Nej, min store mund. Jeg kan også bare gå under. Du kan også bare holde dit fede kæft, Christian Holm. Det kunne godt være, det ville være en idé. Ah, shit, son. Ja, det var meget vigtigt, fordi for godt nok mig er sagen det til mig lige nu. Nej, jeg døde sgu hurtigt. Nogle gange så dør de bare lidt af sig selv. Jeg tror ikke lige, jeg har læst ordentligt op på dem. Fordi jeg kan ikke lige regne ud, hvorfor det sker. Satans. Og så laver jeg selvfølgelig wide counterattack efter... Eller counterstrike. Men det lyder jo lige så... Ligesom det der andet computerspil. Nå, så dør han sgu. I meget voldsom grad, vil jeg sige. Ah, her er jeg. Lidt overdrevet double jump, men I kender jo mig. Elsker mig nogle double jumps i vildskab. Åh, vent, kan jeg... Nej, jeg tør sgu ikke. Jeg skal bare i kamp få noget hurtigt. Ah, okay. Titan Graveyard. Jeg har næsten lyst til... Der, hvor vi landede, det er så meget mystisk ud, så jeg har næsten lyst til at... Se om jeg lige kan tage næste bane også. Fire Pinnacle. Okay, lige 2 sekunder, så prøver jeg også lige næste bane. Okay, jeg er simpelthen for nysgerrig, så lad os lige se, hvad der sker her. Powerful necromancers have used this once sacred ground to build an army of the dead. Conquering nearby lands, legions of zombies have devoured the living and given rise to this desolation. No man has traveled here without meeting death. Gabriel now faces his toughest challenge. He now bangs his fists on the very doors of hell on earth, and the Lord who commands here is listening, waiting for him, smiling. Man, that's spooky. Pain. It appears that our paths cross once more. But one path must end here. I grow tired of your riddles. Speak clearly for once. Nothing is ever completely clear, warrior. You are shrouded in darkness. You act as though blind to the truth. Let me enlighten you. Ah, good idea. Hvad er det lige, du har gang i, Pain? Oh. Vent lidt. Pain, hvad sker der nu? Hvad skal det her betyde? Er du en Dark Lord? Du er en Lord of Shadow? Forbandet, Pain. Har du lige taget alle mine kræfter fra mig? Let's see how powerful you are without your magic. The Silver Warrior. Pain, once revered as a god, rarely changes into this form, preferring peace and to protect all living things. The magical silver armor is a remnant of ancient times, a tool used for fighting the forces of evil that hasn't been worn for him.
for centuries. Now, out of necessity, Pan adorns his body in this ancient armor to test Gabriel one final time. Pan puts his trust in God, for no knight that is false can survive the test of arms. The loser will provide the ultimate sacrifice according to God's will. Holy shit. Se, jeg vidste bare, jeg er ked af at sige det, men der hvor Gabriel fløj hen i slutningen af sidste bane, der hvor han landede, det lignede virkelig bare en boss arena, så undskyld, men jeg var næsten 100 på, at det var en boss arena. Så nu må vi se. Kamp imod Pan uden min magi. Satan også. Han har også et lignende våben som mit. Sådan et ranged våben, der også kan bruges i nærkamp. Det er faktisk næsten identisk. Det er sådan en whip også. Jeg har en whip-funktion. Og jeg kan stadigvæk parere. Husk det, Pan. Han er resistent over for næsten alt, undtagen de der... Your rage, ja. Det fik han ikke lige noget at sige. Men det er kun fire daggers, men jeg har jo ikke min fire magic, så det går ikke. Oh god. Bræk i armen på ham. Åh, tak skal du have. Men nu begynder du ikke også at sige, at du... lægger flere kræfter i, og du har ikke engang prøvet før, fordi den hopper jeg så af på. Du gør alt, hvad du kan. Og don't deny it. Der er sgu ikke noget holding back her. Ja, kan jeg så counter på den her måde, hva'? Pan. Hvad skete der dog med dig? Hvad er det her for en test? Du tvinger mig ind i. Stopper nu, Pan. Ja, tak. Vil du have, at jeg vinder? Det forstår jeg ikke, det er. Hvorfor vil han have, at jeg vinder? Og Mercury Steam, hold op med at tale igennem Pan, for fanden. Sådan, så er jeg focus igen. Så kan jeg få lidt Shadow Magic igen. Ah, den kunne jeg ikke lide. There we go. Light counter. Igen, light flash. Oh, er det allerede over? Åh nej. Pan, han er kun lige begyndt. Kan jeg grab den? Wow. If you don't kill me, you won't be prepared to fulfill your destiny. Ah, det er på den måde, hva'? Og ja, jeg fejlede den quick time event, så jeg bliver nødt til at gøre den igen lige om lidt, tror jeg. Jeg skulle lige have det shadow magic der. Det er meget vigtigt. For mig. For you. Kom nu for sat. Giv mig nu den chance med... med quick time event igen. Tak. There we go. Okay, Pan. Bare kom med den. Jeg er klar. Måske lidt snyd den her gang, men jeg er klar. Åh, oh, Gabriel den står. Forberedt. Uff. Oh. Sass. Ja. Tag dog din maske af, så du kan snakke til mig. Why did you make me fight you? Because this is how it must be. We must all make sacrifices in order to find redemption.
No. I did not want this. I did not ask for this. Blood must be spilt for this path to be opened to you. I accept my fate. Can you accept yours? I am not worthy. I am not of pure heart. Åh, det er sådan noget sølvblod, der kommer ud af pan. Man. Forfærdeligt. Åh nej, nu sker der mere. Nej, Gabriel. Du er ikke af pure heart. Ikke længere. Og derfor så vejen åben for dig. Det var Pans. Det var hans plan, ja. Det var den plan, Pan havde. Hold da kæft, mand. Gabriel. Det står altså soleklart lige foran dig. Og du kan ikke engang se det. Åh, ja. Fire Pinnacle. Det var en skjult, skjult boss. Et boss level, som jeg ikke lige havde set komme. Men der var bare noget omkring den platform der, så jeg kunne ikke lade være. Og der var rimelig også, uden at jeg tænkte over det. Haha, haha. Okay. Så vi går fra Titan Graveyard, Fire Pinnacle, til Fire Cemetery. Hmm. Alright. Det bliver spændende at se, men det er desværre lige alt, hvad jeg kan spille lige nu. Så mange tak, fordi I så med, og vi ses næste gang. I skal have mange tak, fordi I så med. Og vi ses næste gang med mere Castlevania Lords of Shadow.